Hej og velkommen til denne video fra Sociale Kurser, SOC-K, som omhandler brugen af AI i socialt arbejde. Den her video er en lille introduktion til, hvordan og hvorledes vi kan arbejde med AI i praksis. Min baggrund for det er, at jeg er lektor i socialt arbejde, jeg er uddannet socialrådgiver, og jeg har virket mange år både i undervisnings- og praksisfeltet og i vejledningsfeltet over for forskellige kommuner og forskellige teams ude i kommunerne. Derudover har jeg været initiativtageren til introduktionen af ICS-modellen og trekanten, og har været med til at skrive den første håndbog, som de udgaver, der er kommet efter, bygger på. Så jeg har et bredt vidensgrundlag i socialt arbejde, både i praksis og i teorien. Og det er med den baggrundsviden, jeg er gået ind i AI, og tænker, at AI, altså artificiel intelligens, måske kunne være noget for socialt arbejde i praksis. Og absolut er noget i forhold til det teoretiske felt. Det jeg konkret har gjort, det er, at jeg har taget en række børnesager. Det har været lige fra underretninger til, at jeg har prøvet at screene, jeg har prøvet at afdække, jeg har prøvet at lave en børnefaglig undersøgelse, jeg har prøvet andre børnefaglige undersøgelser, jeg har prøvet andre screeninger efter, og jeg har prøvet forskellige afgørelser, og jeg har også prøvet børne- og ungeudvalgs, eller oplæg til børne- og ungeudvalget og afgørelser fra børne- og ungeudvalget. Det, jeg vil sige allerførst i forhold til det her, det er, at vi som socialrådgiver, vi har et basisfundament. Og fordi der kommer noget nyt, artificiel intelligens, altså AI, det betyder ikke, at det basisgrundlag, det fundament er væk. Det er her. Det er her. Det skal være her. Vi har nogle kernekompetencer i forhold til at være socialrådgivere, og når vi er i social arbejdspraksis. Nogle af de kernekompetencer er, at vi skal være i stand til at anlægge et helhedsperspektiv eller et helhedssyn. Vi skal også være i stand til at lave et fagligt skøn. Det vil sige, at vores beslutninger skal være baseret på både det helhedsperspektivet, det helhedsorienterede sociale arbejde og helhedssynet, alt efter hvilken teoretiker vi bruger. Det skal også være omgivet af skøn, men for at det kan være til stede, så skal vi også kunne kende lovgivningen ind og ud. Og der kommer vi faktisk til en hurdle, som for mange er en udfordring. Fordi jeg kan se ude i de sager, jeg har gennemgået, at systematikken er ved at være på plads. Det helhedsorienterede arbejde, helhedsperspektivet, helhedssynet er ved at være på plads. Det vil sige, at det er ligesom nogle værktøjer, man bruger ind i sin dagligdag. Men når det kommer til juraen og de procedurer, der er i juraen, så er der faktisk i hvert fald nogle mellemrum, som skal fyldes ud. Og her kan AI faktisk være et godt redskab. Men lad mig komme tilbage til selve AI. For at AI skal give mening, så er du nødt til at skal have nogle faglige kompetencer. Fordi når du bruger AI, så skal du arbejde med noget, der hedder prompt eller prompter. Og de prompter, de kommer ikke ud af den blå luft. De er faktisk fagligt begrundet. Det vil sige, at du spørger ind til med din faglighed i AI. Hvis ikke du spørger ind med din faglighed, så kommer AI med mange forskellige mærkelige svar. Det er den ene ting. Prompter. Faglighed og prompter, de hører sammen. Det næste, det er, at AI er mange forskellige ting. Det er faktisk et slaraffenland. Og for os socialrådgivere, og specielt for dig i praksis, så skal du have et værktøj, der virker ind i din praksis. Ind i vores praksis. Ind i den fælles praksis. Og derfor bruger jeg efter mange overvejelser Claude. Ikke Cloud-skyen, men Claude.
og link følger her efter den her video her. Og ellers kan I gå ind på min hjemmeside socialekurser.dk og se noget mere. Den anden forudsætning, der skal være til stede, det er, at det materiale, I har, det skal være pdf'et. Claude behandler kun dokumenter, der er pdf'et. Og Claude behandler prompter, det vil sige spørgsmål, du stiller. Faglige spørgsmål, du stiller. Når de to ting er i orden, så kan du faktisk begynde minimalt. Fordi der er nogle andre ting, nogle andre forudsætninger, der også skal være til stede. Det, der skal være til stede, er nemlig en koordinering af de dokumenter, du har. Er det sådan, at du har 3 skoleudtalelser, en udtalelse fra SFO og en psykologfaglig erklæring, så skal du have hver af de dokumenter i en pdf. Du skal uploade dem til Claude. Så skal du spørge Claude om, Claude, vil du sammenligne de her dokumenter med henblik på, hvorledes barnets perspektiv er trukket frem. Det kunne være en måde at skrive det på. En anden måde kunne også være, Claude, vil du sammenligne de her dokumenter og se, hvor de er forskellige, og hvor de er sammenfaldende. Det vil sige, i stedet for at du skal sidde med alle dokumenterne foran dig, læse dem igennem, drage paralleller, se hvor der er ligheder og forskelligheder, så gør Claude det for dig hurtigt og effektivt. Har du en underretning, så kan du lægge underretningen ind, og du kan spørge Claude, hvad drejer det her sig om? Så får du et essens af, hvad drejer det her sig om? Claude er faktisk rigtig dygtig til at kigge bagved det, den anden skriver. Du kan også spørge Claude om, på hvilke måder skal jeg forstå det, den anden skriver. Du kan også spørge, er det her et barn, som har vanskeligheder? Hvilke vanskeligheder har det her barn? Og hvad foreslår du, jeg skal undersøge nærmere? Og det er her, vi kommer til essensen af Claude. Claude kan faktisk hjælpe til at komme med nogle forslag til, hvad der skal undersøges nærmere. Men her kommer vi tilbage til dit faglige udgangspunkt, dit faglige fundament. Fordi det Claude siger, det er ikke altid det, der er det mest brugbare. Så der skal du med din faglighed udvide spørgsmålene, eller også skal du sige, at det Claude har leveret til mig, det læser jeg igennem, og så ser jeg på, hvad jeg kan bruge af det Claude har foreslået mig. Har du en børnefaglig undersøgelse, eller har du noget andet materiale, så kan du også bruge Claude til at spørge, er loven overholdt her? Altså er barnets lov overholdt? Du skriver prompten, er barnets lov overholdt i dette dokument? Eller er barnets lov overholdt? Spørgsmålstegn. Og så kommer Claude med nogle forskellige perspektiver. Når min bog kommer, så er der nogle eksempler på det. Det tager lidt lang tid at lave bogen, så derfor så må I have lidt tålmodighed. Men jeg håber, jeg er færdig, sådan så at det kan ligge som en gave under juletræet fra jeres pårørende. Spøg til side. Men den skal nok blive færdig, men det er faktisk lidt vanskeligt, når man både skal lave en bog, der retter sig mod den konkrete praksis, som også har lidt teori med sig. Men tilbage til AI. Ved at arbejde med Claude på den måde, så bliver Claude også dygtigere. Jeg har et eksempel, hvor jeg bad Claude om at analysere en sag og give mig et teoretisk perspektiv på sagen. Den kom med et meget objektivt svar, som lå inden for sådan mere positivistisk tænkning. Så sagde jeg til Claude, hvordan ser du på den her sag ud fra et læringsteoretisk perspektiv? Hvordan ser du det ud fra et kritisk reflektivt perspektiv?
Og der kom Claude faktisk til kort. Og så havde vi en dialog med dem, der sidder bag ved Claude omkring, hvordan og hvorledes var det faktisk, man indtænkte socialt arbejde i et helhedsperspektiv. Og det gjorde faktisk, at Claude den efterfølgende gang og den efterfølgende gang blev langt bedre. Så det betyder, at de prompter, som vi laver, som er faglige prompter, dem tager Claude til sig, men hvis ikke vi bruger vores kritisk reflektive tænkning og vores skøn og vores faglige viden generelt, jamen så bliver Claude kun det redskab, Claude selv genererer. Så der er altså også et samarbejde mellem AI. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer med ChatGPT, men jeg har fundet så mange fejl i ChatGPT, så jeg synes, den er for usikker. Den har gjort det lidt ligesom Claude gjorde allerførste gang. Altså sådan tage helt strikt firkantet, sådan er det, sådan er det, sådan er det. Uden egentlig at forholde sig til dybden i det dokument, jeg har lagt ind. Nu taler jeg om AI som et menneske. Men jeg betragter min Claude som et maskinelt menneske, der har langt større viden, end jeg har. Et menneske, som kan blive klogere, altså som kan udvikle sig, og som kan udvikle sig sammen med mig. Og ikke kun sammen med mig, men sammen med alle os, hvis vi bruger Claude. Så det er det ene AI-redskab. Så for ligesom at opsummere, tag dine dokumenter, lav dem til PDF, tegn et abonnement på Claude, prøv det først. Opret dig Claude. Åbn chatten. Stil et spørgsmål, som er omfattet af de dokumenter, du vil uploade. Upload dokumenterne i PDF. Se, hvad Claude siger. Stil nye spørgsmål. Stil nye spørgsmål. Sørg for at gemme dem efterhånden. De dokumenter, som Claude laver, det kan du gøre ved at udskrive dem i PDF. Det er det, jeg bruger, og så lægger jeg dem op i en bestemt mappe, der hedder Claude på XXA. Hvis det er sådan, at du sidder i en form for frontposition, så vil jeg anbefale dig, at når du får en underretning, og hvis du har nogle yderligere dokumenter, at du går dem igen sammen. Jeg har været ude i flere kommuner, og det jeg kan se, det er, at når de får en underretning, så tænker de, at det er henvendelsen. Men oftest har mange af de familier, der kommer en underretning på, eller de børn, der kommer en underretning på, en tidligere sag. Og selvfølgelig kan vi ikke gå tilbage, da Røde Konge var knægt, men det er vigtigt lige at få lavet en opfølgning på, hvad er det nu, vi ved om det her barn? Hvad er det, der bliver skrevet nu? Hvad er det for nogle spørgsmål, det genererer? Og hvordan er det faktisk, vi skal partshøre? Hvordan er det, vi skal have fokus på, eller hvad er det, vi skal have fokus på i partshøringen? Det hjælper rigtig, rigtig meget, og det er meget effektivt. Så hvis det bliver brugt rigtigt, så er det et effektivt redskab i praksis at anvende AI og Claude. Jeg får ikke penge for at sige Claude 10 gange, men det er fordi, jeg mener, det er det bedste nuværende redskab. Når det så er sagt, så kan det ikke være sådan, at man som standard bruger Claude og udelukker den person, altså den faglighed, som socialrådgiveren har, ind i de her sager. For børnesager er og bliver komplekse. Det er et støtteredskab. Det kan rigtig mange ting. Der er også nogle ting, det ikke kan. Og det kan ikke foretage faglig skøn. Claude kan også bruges til at skrive breve. Det Claude gør, når den skriver breve, det er, at den skriver rigtig, rigtig lange breve. Og der skal vi hele tiden tænke på, at de forældre, der modtager brevet, skal også kunne forstå det brev, de modtager. Så der er det rigtig godt, hvis man beder Claude om at skrive et brev, at man så laver en ny prompte. Kan du gøre det kortere og tydeligere, så ligestallet ikke er for højt?
så har du 2 eksempler på et brev, du kan skrive, og så kan du bede Claude om at flette det sammen. Næste gang, så når du arbejder i Claude, så ved Claude godt, at du faktisk gerne vil have et brev, der skal have et lavere ligestal. Og der bliver så udfordringen i forhold til det, hvis du nu gerne vil have et brev, som du skal skrive til en anden myndighed. Du kan generere en 5-6 standard breve, men det der er allervigtigst, det er faktisk, at klagevejledningerne er sendt med, og klagefristerne er sendt med. Og efter at lov om retssikkerhed er ændret, så er det jo kommunerne selv, der skal sætte sine klagefrister. Og det betyder jo, at kommunen på deres hjemmeside skal have klagefristerne tilgængeligt. Og de er forskellige fra kommune til kommune. Så den kommune, du arbejdede i før, og den kommune, du arbejder i nu, det er ikke sikkert, at de har samme klagefrist. Det kan også være, de har. Men for at du ikke skal sidde og huske det hele tiden, så er det faktisk også der, Claude kan hjælpe dig. Hvad er klagefristen på det her i X kommune? Og så kommer det frem. Du kan prøve det selv, men jeg vil anbefale jer, at I prøver det i jeres team på et teammøde. Jeg kommer gerne, men jeg er nødt til at skal have 1,5 til 2 timer hos jer, fordi hvis jeg skal komme ud til jer, eller når jeg skal komme ud til jer, så vil jeg gerne gennemgå en sag fra en underretning til, at den lægges op i børn- og ungeudvalget med nogle eksempler. Og det tager lidt tid. Men det giver jo også nogle hints om, hvor Claude kan bruges, og hvor Claude ikke kan bruges. Det er sådan det første AI-redskab, som jeg tænker, der giver god mening i praksis. Det andet IT-redskab, eller AI-redskab, der kan bruges, det er noget, der hedder AI Note-Taker. AI Note-Taker kan bruges i forhold til både Zoom, Teams, alle de andre forskellige apps, der er omkring afholdelse af virtuelle møder. Det kan bruges i ganske almindelige møder. Det kan bruges i samtale med forældrene, det kan bruges i samtale med børn. Det AI Note-Taker gør, det er, at den omforvandler det talte sprog til skrift. Det kender I alt til. Men det AI Note-Taker også gør, det er, at den udskriver et kort resumé og nogle handlingspunkter. Og det gør den automatisk. Det vil sige, at du får ikke kun referater fra mødet, som kan deles med det samme. Du får også et resumé, og du får også nogle handlepunkter. Det vil sige, at allerede når du går fra mødet, og du trykker på knappen på AI Note-Taker, så har du en dagsorden til det næste møde. I begyndelsen skal der lige luse lidt ud i det, den skriver, men efterhånden som dem, du samarbejder med, du selv og de familier, du har, skråstreg børn, du har, bliver vant til det her, så er langt de fleste rigtig, rigtig glade for det. Det er også tidsbesparende i forhold til jeres teammøder, hvis I bruger AI Note-Taker på jeres teammøder, så kan den opsummere, hvad der er sket på teammøderne, og hvad skal I huske til næste gang. Og det gør den sådan her, og det betyder jo, at det ligger inde i jeres mailbakke allerede med det samme, når mødet er slut. Så skal du lige gennemgås, hvis der er nogle ting, som er forkerte eller som er misvisende, og det må man så rette op på ved næste møde. Hvis I sidder til et oplæg, så har I den også på, så skriver den alt det talte ud i oplægget. Den laver også et resumé, og hvad det er, der er hovedessensen af det her, og hvad du skal gå videre med, eller kan gå videre med. Så jeg har 2 redskaber, som jeg tænker giver god mening i socialt arbejde og socialt arbejdes praksis. Det er AI Note-Taker, og det er Claude.
Jeg ønsker jer rigtig, rigtig god prøve med det her, eller hvad man skal sige, i forhold til prøv at gå med klogt, prøv den, prøv at opfatte den som et teknisk menneske, og prøv at arbejde med den. Og som Søren Kierkegaard engang sagde, at miste fodfæstet er at miste livet. Det er min udlægning af det. Men det her med, at hvis man ikke tør prøve, så mister man faktisk meget. Og man mister også fremtiden. Og så til sidst vil jeg sige, at hvis vi som socialrådgiver med vores socialfaglige viden ikke tager AI til os, så er der andre, der gør. Og når andre gør det her for os, så er det ikke altid, det bliver de bedste redskaber. Jeg tænker, at ICS-trekanten er et rigtig, rigtig godt redskab. Men manualiseringen, der burde vi have været meget mere indover, for at vi fik et redskab, som var meget mere nuanceret. Jeg håber, det bliver sådan, når AI vinder mere og mere indpas i socialt arbejde. Ha' det godt, til vi ses igen her i Space. Min hjemmeside kommer op at stå igen. Jeg bruger de næste 3 til 4 uger på at udvikle noget på hjemmesiden, og så er jeg faktisk i bogmode. Og for jer, der kender mig, så ved I, at det er en proces, der er udfordrende, spændende, omfattende, men også er som et lille barn, der skal afleveres lige snart. Ha' det godt.